en ny aften er ved at se dagens lys. Aftenslys kan det være. Alle snakker så meget om vejret, men der er ingen, der gør en skid ved det. Det gør vi. Vi spiller simpelthen bare vejret. Det dårlige vejr væk, og det bedste, det kommer til. Og det er det, der ved at ske nu. Kan I fornemme, skyerne vælge sig ved at trække væk? Solen trækker frem hen over Vordingborg, og det er sgu meningen. Fordi vi skal i gang med, vi er i gang med Danmarks bedste festuge. Selvfølgelig her i uge 28. Altid uge 28. Og vi kan kalde det en midtvejsfest i aften. Vi har nået midtvejs her i festugen. Det er blevet onsdag, og det betyder også store navne igen på vores scene. Klokken 19.30. Vi skal kalde hende divan, rockmammaen, ligesom Sander sidder også. Men det er altså Lis Sørensen, der står på vores scene klokken 19.30. Og så skriger det ud, ja, yeah, siger I så. Lis Sørensen, glæder jeg til det. Hun er helt fantastisk. Og selvfølgelig, vi har også en debutant i aften klokken 22. Her på scenen, Per Ung, 21 år gammel. Men frem det er han kommet, skal jeg love for. Jakob Dinesen, ham kan I glæde jer til os. Klokken 22. Det er ligesom at høre Bruce Springsteen, hvis man bare lukker øjnene. Kan lukke for. Jeps, så der er nok at se frem til de næste mange timer. Og vi lukker faktisk klokken 24 på denne onsdag. Ja, vi gør. Jeg har en vigtig meddelelse til jer selvfølgelig. Jeg starter med at sige, at det er selvfølgelig ikke til at tage sin egen drikkelse, mad og whatever med ind på torvet her. Man køber i vores udsalgsvogne, der er rundt omkring og i teltene osv. På den måde, der støtter I også Vordingborg Festuge de næste mange år. Og apropos det med at støtte Vordingborg Festuge, så trækker jeg lige armen lidt op, eller ærmet lidt op, kan man sige. Ikke armen, men ærmet selvfølgelig. Jeg har et blot armbånd her. Jeg har selvfølgelig været ude og støtte Vordingborg Festuge. Det håber jeg også, I alle sammen vil gøre her de næste par dage. Man køber sådan her et festuge-armbånd for 100 kroner. Jeg ved, at I kan købes over i husmorteltet herovre. Eller over i, oppe i Jacobsen barndom. Er det rigtigt? I har dem også deroppe. Vink lige til mig deroppe. Ja, I har dem også. Ja, der bliver sagt, jeps, den er god nok. 100 kroner, og så støtter I simpelthen op omkring Vordingborg Festuge, så vi kan få store navne til byen de næste mange år. Det er vigtigt. Især lige nu her, også hvor vi har skiftet bestyrelse og hvor det var ud, hvor de bor skal køre de næste mange år. Det ved I også godt. Det er et stort brand for byen, så det er det. Husk, køb sådan et blot armbånd her. Fransen har været ude at købe et. 100 kroner kun. Det er sgu billigt for alle de fornøjelser, man får i byen, så. Så ved I det. Jep, sillebordet, det er på lørdag, Danmarks største sillebord, heroppe på terrænet heroppe. Et stort telt, det er kl. 12.30. Et stort sillebord, og man køber bare en billet, det koster 50 kroner. Og den kan købes i kaffeteltet. Og i Jacobsens Bar også, i det her, de er også heroppe på enden her. Modsat enden af mig her. Jacobsens Bar heroppe, sillebordet 50 kroner. Og så får man også selvfølgelig god mad, en god sild, en lille skarp og whatever til. Og så får vi en underholdning med Butterflies og Sweethearts. Og det er altså på lørdag. Det foregår kl. 12.30. Køb billet med det samme. Vi skal have udsolgt. Så ved I det. Jamen, jeg tror lige, det var det for nu. Skal vi ikke lige... har vi noget i glasene, der er skålet rundt omkring? Er I friske derude? På en fantastisk aften, det kan jeg love jer for. Frem til klokken lidt over midnat. Der bliver gang inden. Lis Sørensen går på kl. 19.30.